Hej, mit navn er Thomas. Jeg læser fysik på Niels Bohr Instituttet på Københavns Universitet, og jeg vil i dette podcast gerne snakke om asteroider i det tidlige solsystem, hvordan man mener, de blev dannet og hvad de består af. Jeg vil også komme ind på, hvordan man regner med i fremtiden at kunne bruge asteroider til noget helt andet end forskning, nemlig til minedrift. Solsystemet og alle dets bestanddele, heriblandt asteroiderne, menes at være dannet på følgende måde for 4,6 milliarder år siden. En del af en stor stjernetåge bestående af forskellige molekyler, heriblandt molekyler af tunge grundstoffer, som man mener er rester fra supernova-eksplosioner, menes at være kollapset under sin egen tyngde, muligvis katalyseret af en trykbølge fra en nær supernova. Denne sammentrækning af stjernetågen resulterede i dannelsen af vores sol og en protoplanetarisk skive udenom, det vil sige en roterende skive af tæt gas og forskellige grundstoffer. Denne gas er, hvad planeterne, asteroiderne og kometerne i vores solsystem er dannet af. På billederne ses en sådan protoplanetarisk skive, først fotograferet i Oriontågen og derefter for stjernen HL Tauri i konstellationen Taurus. I den protoplanetariske skive samledes stof efterhånden i større og større ansamlinger på grund af gensidige tyngdepåvirkninger. Nogle ansamlinger af massivt stof samledes tæt på solen og dannede det, der i dag er de terrestriske planeter. Andre store ansamlinger dannedes længere ude, nemlig det, der i dag er gasplaneterne. Endnu længere ude, hvor solens udstråling var svag nok, dannedes isholdige ansamlinger. Det er her kometerne blev dannet. Asteroiderne blev dannet ud fra ansamlinger, der ikke fik lov til at samle sig til store terrestriske planeter. Jupiter spillede en stor rolle i asteroidernes skabelsesberetning, for stor masse betyder stor tiltrækningskraft. De ansamlinger af stof i den protoplanetariske skive, som blev til planeterne, som vi kender dem i dag, ser kun sådan ud nu, fordi de ikke var alt for forstyrret af gravitationelle kræfter, som kunne opbryde deres stabile baner. Netop i området mellem Mars og Jupiter var der ikke stille og roligt. Det er i området mellem disse to planeters baner, at vi finder det primære asteroidebælte, hvor fragmenter fra det tidlige solsystem, der aldrig samledes til egentlige planeter, eller som nåede at blive knust af blandt andet Jupiters gravitationelle tidevandskræfter, stadig kredser om solen. På billedet ses det primære asteroidebælte og to andre hobe af asteroider. Disse hobe kaldes Trojan og Greek asteroids og er i stabilt kredsløb om solen. De befinder sig i to såkaldte Lagrange-punkter for Sol-Jupiter-systemet, som er punkter i rummet, hvor tiltrækningen fra solen udligner den fra Jupiter. Som en fun fact kan det siges, at man i 2010 for første gang ved hjælp af WISE-satellitten WISE, som blev opsendt af NASA, fandt en Trojan asteroid for Sol-Jordsystemet, kaldet 2010 TK7, som også ligger i et Lagrange-punkt. En af de største asteroider i det primære asteroidebælte er Ceres, som med en diameter på knap 950 km kategoriseres som en dværgplanet. Ceres masse menes at udgøre omkring en tredjedel af hovedbæltets masse. Det er ikke kun i området mellem Mars og Jupiter, at vi finder asteroider. De findes også spredt ud andre steder i solsystemet, blandt andet meget længere ude over Neptuns bane. Objekterne ude over Neptuns bane, der både tæller det såkaldte Kuiperbælte med kometer og asteroider, samt den såkaldte Scattered Disk, kaldes over en kam for TNO'er, Trans-Neptunian Objects. Herude findes blandt andet, højst mærkværdigt, den mest massive dværgplanet kendt til dato, nemlig dværgplaneten Eris, der har en diameter på over 2000 km. Der er dog også asteroider langt tættere på os, de såkaldte NEO'er, Near Earth Objects. Dem vil jeg vende tilbage til. Antallet af bemærkelsesværdige objekter i kredsløb om solen er med afsæt i starten af marts langt over 500.000. Her er små fragmenter dog ikke talt med. Selvom det kan virke som et stort antal, så er gennemsnitsafstanden mellem asteroider stadigvæk ufattelig stor. For lige at gøre det klart, der er forskel på asteroider og kometer, som vi snakkede kort om før. Asteroider er stenede objekter, der typisk er rige på forskellige kulstofforbindelser, gasser og metaller. En komet er et frossent objekt, primært opbygget af forskellige slags is.
Der er få stenede objekter i en komet, og kometer har en form for atmosfære, en såkaldt halo, og en hale efter sig også. Dette skyldes, at isen, som tør op ved tæt passage forbi f.eks. solen, afgiver gasser og småpartikler. Kometers haler kan nævnes at strække sig over flere millioner kilometer. Nu har I hørt lidt om solsystemet og dannelsen af kometerne og asteroiderne. Lad os nu se på de forskellige typer af asteroider og hvad der karakteriserer dem hver især. Man kategoriserer asteroider i 3 overordnede kategorier: C-typer, S-typer og M-typer. Der findes mere avancerede kategoriseringer, skal det lige siges. For eksempel Tholen-kategoriseringen fra 1984, samt den nyere SMAS-kategorisering fra 2002. Jeg vil dog holde mig til de 3 overordnede hovedgrupper. C-typer kaldes for Carbonaceous Asteroids og består, som navnet antyder, primært af forskellige karbonforbindelser. Disse asteroider udgør den ældste af de 3 typer og menes at udgøre omkring 3/4 af alle asteroider. De er meget mørke og reflekterer ikke så meget lys som de andre typer. S-typer kaldes for Stony Asteroids eller Silicate Rich Asteroids. De består af silikater, primært jern- og magnesiumsilikater, som f.eks. udgør det meste af stoffet i jordens skorpe. De menes at udgøre under 1/5 af alle asteroider og er den næststørste gruppe efter C-typerne. De lyser også mere end C-typerne og er derfor nemmere at observere. M-typer eller X-typer, som de også betegnes, kaldes for Metal Rich Asteroids. Denne type asteroider mener man udgør under 1/10 af alle asteroider. De lyser mere end C-typen, men ikke nødvendigvis lige så meget som S-typen. Der er fortsat tvivl om, hvilken komposition denne type asteroide generelt har. Dog mener man, at de f.eks. kan være rester af store asteroiders kerner efter sammenstød i asteroidebæltet. Jernmeteoritter findes f.eks. i denne kategori. Og når det så er sagt, så går vi nu over til det lidt mere science fiction orienteret. Nu hvor vi ved en del om asteroider, så er det tid til at stille os selv spørgsmålet: kan man bruge det her til noget andet end at lære om solsystemet? Det korte svar er ja. Man kunne for eksempel tænke sig, at man i fremtiden, hvor mineraler og metaller bliver stadig sværere at få fat i på grund af større krav til udvindingsteknologi her på jorden, kunne drive minedrift på NEO'er, altså Near Earth Objects. NEO'er er oplagte kandidater til minedrift, da de ligger i kredsløb, som er tæt på jorden. Det lyder fuldstændig som taget ud af en film, men 3 amerikanske firmaer, Planetary Resources fra 2010, Deep Space Industries fra 2013 og Kepler Energy and Space Engineering, også fra 2013, er allerede i gang med at planlægge og bygge rumfartøjer, der skal være i stand til at finde asteroider, komme ud til dem og samle mineraler og metaller. NASA har også meldt sig ind i kampen i 2013 med afdelingen NASA Institute for Advanced Concepts projekt kaldet Robotic Asteroid Prospector, der har til mål at finde ud af, hvor rentabelt det vil være i fremtiden at drive minedrift i rummet. Hvis man tænker over, at Kina nu i 2015 står for minedrift og eksportering af over 95% af alle sjældne jordarter på global plan, kan man måske godt forestille sig, at specielt USA var interesseret i et alternativ. Umiddelbart lader det til, at det faktisk kunne være ganske rentabelt. Det kræver nemlig ikke specielt meget brændstof at transportere et fartøj til og fra en NEO, fordi de trods alt vejer meget mindre end f.eks. jorden eller månen. Der skal altså bruges mindre brændstof imellem. Endvidere tyder det på, at nogle asteroider er ekstremt kostbare. For eksempel nævner Planetary Resources på deres hjemmeside, at M- eller X-typer af asteroider med en størrelse på 500 meter i diameter potentielt kan indeholde mere platingruppemetal, som er en gruppe af kostbare metaller brugt i mere end 1/4 af verdens produktion, end der er blevet udvundet på jorden gennem hele menneskehedens historie. Det er dog ikke kun metaller, man er interesseret i. Nogle C-typer af asteroider indeholder også vand, som man mener, man vil kunne splitte op i brint og ilt og derved bruge til raketbrændstof. Det er utrolig spændende at forestille sig, at der måske inden for vores levetid vil være rumstationer, der kan være selvforsynende med hensyn til energi, vand og brændstof, og som vil have muligheden for at lade forbipasserende rumfartøjer tanke op, inden en eventuel rejse videre ud til f.eks. Mars.
Inden jeg runder podcastet af, så vil jeg lige komme med en lille cliffhanger, hvis man kan kalde det det. Menneskeheden er en civilisation, der allerede nu sigter efter at udvinde råstoffer fra asteroider. Kunne man ikke tænke sig, at andre civilisationer måske har gjort det samme før og været succesfulde? 2 astrofysikere, Duncan Forgan fra Institute of Astronomy, University of Edinburgh, og Martin Elvis fra Harvard Smithsonian Center for Astrophysics, har undersøgt, hvorvidt man kan analysere asteroider for spor af minedrift uden for vores solsystem, ud fra analyser af omkringliggende støvskyer. Deres konklusioner kan læses i artiklen, jeg har linket til i videobeskrivelsen. Det var alt, hvad jeg havde at sige. Tak fordi I så med, og tak fordi I lyttede.